jeg gerne vil opnå med det er på det første at indspille numrene i en god kvalitet. Så jeg har en rigtig god indspilning af nogle numre, jeg selv har skrevet, og som jeg elsker. Så det er fantastisk at have den der følelse med, at man har den her CD i hånden med musik, man selv har lavet, som er indspillet rigtig godt, som man kan gå og glæde sig over. Det næste for mig, det er så, altså hvis man kan få musik udgivet på et selskab, så vil det være fantastisk. Og det er så det, jeg arbejder på. Finde nogle interesserede mennesker. Tror du, det bliver svært? Det bliver nok svært. Der er jo ikke et kæmpe marked for jazzfusion i Danmark. Så det ender nok med, at jeg selv... altså det er jo måske pessimistisk sagt, men det ender måske med, at jeg selv skal udgive det. Selv skal trykke CD'erne. Men det må vi se. Lydmæssigt der er det vigtigt for mig, at det ikke bliver for pænt. At det ikke bliver for rent og for sterilt. Jeg vil gerne have, at der er lidt snavs, som man sige, på indspilning. At det ikke er alt for poleret. Det må godt være lidt lusket til kanterne. Og jeg vil godt have, at på numrene, der er plads til hver enkelt musiker. Man kan høre, at de har haft plads til at spille, som de gerne vil på de enkelte numre. Så de ikke er blevet tvunget ind i en lille æske, de ikke altid er fortrolige med, eller ikke har lyst til at være i. Så der skal være plads til alle musikere på alle numre, og det tror jeg lykkes ret godt. Og så den røde tråd bliver så, at det er de samme folk, der spiller på numrene, og de får det spillerum, som gør, at de har deres eget fingeraftryk på alle numre. Det må blive ensartetheden i numrene. Det, der fascinerer mig ved jazzfusion, det er blandingen af genre. Det er primært derfor, jeg spiller fusion. Jeg kan godt lide at blande stilarter, blande små elementer fra forskellige stilarter i et nummer. Jeg kan også godt lide at spille stilart ren, altså for eksempel spille jazz, som man spillede i 40'erne. Det er også fantastisk. I fusion der er det blandingen, der bliver interessant, og de muligheder, den åbner. Stilhed, det er en del af musik. Stilhed betyder for mig lige så meget som en tone. Det er nøjagtigt lige så værdifuldt. Man skal være som musiker nøjagtigt lige så meget oppe på mærkerne, når man spiller musik med hensyn til stilhed, altså når man ikke spiller noget til, i forhold til når man spiller noget og skal spille noget. Det kræver lige meget. Overgangen mellem stilhed og musik, eller stilhed og de noder, de lyde man frembringer, det er et utroligt spændende sted og et utroligt vanskeligt sted, hvis man ikke griber det rigtige land.
flyve tiden også for dig. Det gør den. Så det gælder om at komme i gang. Være aktiv. Få noget indspillet. Spillet en masse. Fedt. Skal vi bare kalde det for et rap? Jo.